først. Er vi kun to et håb på? Sig til, hvad din plan skal vi gå nu? Knap 10 år, og vi har et varmt, solkysset hud og krystalblå øjne, som giver han ikke kan fortælle Anja om mine følelser for. Hej venner. Vi er lige kommet til færgen ved Odden og skal ombord om lidt og sejle til Aarhus. Og vi er på vej til, fordi vi er på vej til Jylland. Vi skal til bryllup i dag, og så bliver vi i Jylland i nogle dage bagefter og sover lidt i telt og måske et andet sted. Jeg har måske en overraskelse i ærmet til Andreas, jeg lige skal have fundet ud af. Så skal vi bare have nogle dejlige dage i Jylland. Det er blevet dejligt forårsvejr. Der er meget blæst dog, så det bliver lidt spændende at se, hvor vild en færgetur det bliver. Men vi har været ok tidligt oppe her lørdag morgen kl. 7, men det var dejligt. Vi havde heldigvis kommet tidligt i seng, så vi kunne få en i søvn. Og det ligner sved det her, men det er altså ikke. Det er bare olie fra min morning routine. Så er vi kommet frem til der, hvor brylluppet skal holdes. På det er vel en gammel spejderlejr eller sådan noget her ved Æbeltoft. Og vi skal overnatte her i nat, så I kan lige se der, hvor vi skal sove. Det er bare Andreas og jeg, der skal sove herinde. Så er det bare rigtig lejrskolestemning. Men vi har house, kan jeg fortælle jer. Og hvilsen skal være lige der. Ej, det bliver simpelthen så fint. Så nu har vi lige købt lidt ting og sager. Nogle små snacks, vi kan spise som lidt frokost, inden at hvilsen begynder kl. 13. Og så skal vi ellers gøre os klar og være klar til fest. Så er der bare i gang med at komme i gang med at skære pølse. Og hvad det gør det med, jeg har masser af content. Jamen, det er scary ud. Nu er spørgsmålet så, hvilke øreringe skal jeg på. Jeg beslutter mig for en af de her to. Enten denne her. En kjole er jo af det vildeste stof. Så det er stof. Den her. Og min mor har lavet begge to. Denne her. Eller den her. Og jeg tager ud af. Men which one do we like? Vi vil se. Det er blevet den næste dag. Jeg har samme tøj på, men det er altså dagen efter brylluppet nu. Og vi kørt afsted her. Vi spiser morgenmad sammen med de andre gæster, og så er vi kørt afsted. Andreas han skal til at spise. Vi holder lige pause på Sunset Boulevard og har købt en snackburger. Og så efter fra brylluppet, så kørte vi lige ud. Det var jo lige ude på Djurs, så vi kørte, eller lige ved Mols Bjerge, så vi kørte lidt rundt der. Og gik en lille tur. Og så efter det, så kørte vi lidt nordpå op til lidt uden for Randers, fordi der er en keramiker, der jeg rigtig gerne vil hen til. Fordi at, jeg har købt noget keramik der før, og så når jeg er på de her jyske kanter, så kan jeg godt lide lige at komme derhen. Så vi købte 3 af de her skåle. Altså de er så flotte, når de kommer frem. Så når jeg prøver at kigge ind i kameraet, hvor flotte de ser ud. Sådan en ramenskåle. Eller det er i hvert fald det, vi primært bruger dem til. Jamen fuck, den er så flot. Dem købte vi 3 af, og 2 af dem er til gaver, fordi vi har allerede en derhjemme. Men vi tænkte, det var min veninde kunne godt bruge. Hun har fødselsdag derhjemme, så ville jeg give hende det i gave. Og så manglede vi nogle små sojaskåle. Der var ikke nogen, der sådan var måske helt små nok, eller man skal sige, men vi købte nogle små skåle, man godt kan bruge til det. Så flotte. Den her gule en, og den her hvide en. Ej, hvor er de flotte. Hold kæft, mand.
Jeg bliver så stresset derinde. Altså, så hvis man tager derhen, skal man være forberedt på, at han snakker ham manden. Og tingene er alligevel ret dyre. Og jeg har svært ved at koncentrere mig, når jeg skal kigge på alle de flotte ting. Tænke over, hvad det er, jeg gerne vil have. Tænke på prisen og prøve at sniksnakke med ham der, keramikeren. Nu skal vi se de andre. Det er de her endnu mindre nogen. Den her var perfekt sojaskål, synes jeg. Men den var der desværre kun en af. Og så denne her. Også helt vildt sød. Det er sådan nogle virkelig flotte glasurer, han bruger. Ja. Og for alle de her ting, de 3 store skåle, og så de her 4 lidt mindre skåle, gav vi 1200. Og så nu skal vi da bare lige spise den sidste bid af snackwitchen, og så, eller snackburgeren. Og så kører vi lige ind til Aarhus og drikker en kop kaffe. Klokken er 3 nu. Og så kører vi mod Silkeborg, og så skal vi sove i telt der i nat. Og kan du lide den? Den er god. Jeg kan også lige tage den. Jeg kan lige lave taste-test. Vi snakkede om med nogle venner her den anden dag, fordi at jeg elskede at spise den her, da jeg var yngre, når jeg var i, hvis jeg skulle i biografen eller Lyngby Storcenter eller andet. Ja, vi ved jo godt, at det her, det er ikke noget glad ko, vel? Nej. Ja, den er sådan skal. Den er god. Så sover vi i telt i aften. Og så i morgen står den på lidt sightseeing i Silkeborg. Men det var et virkelig dejligt bryllup. Vi kom i seng ved, jeg tror jeg sov klokken 3. Fordi vi havde værelse lige ved siden af dansegulvet nærmest. Men dejligt bryllup. Skal vi... Ej, jeg glæder mig også til en kop kaffe, det gør jeg virkelig. Cheers. Cheers. Hvad tror du? Jeg tror, du skulle have americano. Den er god. Nu er vi kommet frem til et sted. Jeg tror, vi ender med at sove. Men det der er med os, det er, at vi jo ikke sådan nogle ægte outdoor-typer. Vi er sådan nogle luksus-outdoor-typer. Så det vi egentlig gør, det er bare, at vi pakker hele bilen med dyner og puder og telt og trangia og hvad det nu end skal være. Og så kører vi egentlig bare afsted og håber, vi kan finde et sted at sove. Og det der så nogle gange sker, som godt kan gøre mig lidt ængstelig, det er, at vi, og især også mig, måske glemmer at huske på, hvor lang tid det tager at finde et sted at sove. Og så tror vi bare, at vi kan finde det, og så ender det med, at vi skal køre rundt lang tid for at lede efter det. Og så tænker jeg sådan, nu bliver det snart mørkt, og vi skal nå at lave mad, og det tager så fucking lang tid at lave mad på Trangia. Ja, og så også bare det der i Danmark, at det kan være lidt svært. Sådan, så prøver vi at sidde og zoome ind på Google Maps. Sådan, kan vi finde et kort, eller kan vi finde en lille vej, sådan en søvej her, fordi vi elsker at sove os ude ved vandet. Men nu har vi fundet et sted, vi i hvert fald kan parkere. Så skal vi nok bare gå sådan 800 meter, 1 kilometer med tingene ud til en teltplads, der så er. Fordi vi må ligesom ikke sove i området ud mod teltpladsen. Vi må kun sove på den side af vejen. Og der er ligesom ikke nogen sø. Men nu tager vi tingene på skuldrene og går derud og får sat teltet op. Og klokken er 6 eller sådan. Den er lidt over, 6:15 eller sådan noget, så vi har jo stadig god tid til solnedgang. Ja, men det er det. Og vi har lige kørt rundt, sådan, fordi vi troede ligesom, vi havde zoomet lidt ind og troede, vi kunne finde noget. Men der var så ikke nogen veje. Men det er virkelig fint. Vi er i Silkeborg, og jeg tror ikke rigtig, jeg sådan har været i Silkeborg før. Så jeg glæder mig til at komme ud til vandet og forhåbentlig få slået teltet op. Så har vi skiftet tøj til telttøj. Klærne på ryggen. Og så er det ellers bare afsted. Vi ses nede ved søen. Very nice! Outdoor people. I det mindste ser det flot ud. Vi har fundet vores spot. Skal jeg sove her? Nu er det jo lige omvendt. Men jeg laver lige en timelapse, så kan I se, at jeg sætter teltet op.
Jeg ved ikke, hvorfor den ikke kunne filme det længere. Det var en kort timelapse åbenbart, den kunne ikke filme så lang tid. Men teltet er oppe! Nå, vi skal spise en... Hvad skal vi kalde den? Altså kamergrøde, ruskomsnusgrøde. Med løg og squash og kikærter og så tomat og nogle krydderier. Så nu skal jeg bare i gang med at skære. Hvad hedder det? Skal jeg egentlig lige tage den der skraldepose til at putte det der løg skrald i? Er den her nede i? Nej. Er den her nede i? Hvis jeg slår den i. Og det er altså allerede lidt koldt. Det bliver... Den siger, det kan blive ned til 2 grader i nat. Så jeg er spændt på, hvor koldt det bliver inde i teltet. Hvis vi ikke havde skulle til bryllup i går, og vi vidste, at vi skulle ud, så ved jeg, eller så ville vi normalt nok have hakket det her hjemmefra, så man bare lige hurtigt kan smide det i en gryde. Så preppet er vi alligevel, det gør vi. Men nu gør vi det her. Waste. Water waste. Så er det blevet tid til at spise. Vi har kun lige haft os en mild health. Alright. Godmorgen her fra teltlejren. Klokken er 8:30 nu, og vi har sovet godt. Det var koldt i nat. Altså, jeg havde uldundertøj på, og så også nogle ekstra lag ud over, og huen på, og tror jeg sov halvdelen af natten med hovedet under dynen, og halvdelen af natten med hovedet over dynen. Og vi er også blevet, altså jeg føler, at vi er blevet lidt gamle nu, selvom at vi okay, så er det gæs. Selvom at vi jo sover af lidt luksusdyr og sover på luftmadrassen, så får man stadig ondt i hofterne, fordi at man ligger så mange timer på den ene hofte, inden man vender sig. Og sådan lidt afbrækket, men her er sindssygt smukt. Og der er morgensolen i mit ansigt. Og der var lidt vind i går aftes, men den er bare sådan helt aftaget nu. Nu er der bare ingen vind, og vandet er sådan helt blikstille. Og Andreas har lige sat trank ind over. Vi skal have noget te og havregrød. Nu vender jeg lige om, så kan I lige se, hvor flot har jeg her til morgen. Okay, endnu en gang drevet tidsforløb, men vi fik pakket teltet sammen, og nu er vi klar til at gå tilbage til bilen og køre til Himmelbjerget. Så er vi ankommet. Ej, hvor er flot. Wow. Det er virkelig smukt her. Nu skal vi op og se op i tårnet, så vi kan se en helt stor udsigt. 100 et eller andet meter over havets overflade. Det er hvad skægt det bjerg. Wow. Det er sgu da flot heroppe. Ej, what a view.
Efter Himmelbjerget, der kørte vi lige hurtigt til Horsens forbi en genbrug, men det var ikke noget værd. Og vi ville gerne lige sådan gøre det lidt hurtigt, så jeg havde ikke lige så meget tid til at filme. Og nu har vi kørt til Vejle, fordi jeg havde en overraskelse til Andreas, at vi skulle på spa. Så vi lige tjekket ind på Hotel Vejle Fjord. Og jeg vender jer lige, så I kan se værelsen. Ja. Og vi har fået et værelse med udsigt. Yeah. Og så skal vi bare i spa og hygge os. Og jeg tænker faktisk ikke at filme så meget, fordi man må ikke rigtig filme nede i spaen. Og det kan være, at jeg tager nogle billeder, og så kan I se det, men vi skal bare... Det er en lille forlovelses getaway. Og så skal vi bare nyde det og nyde hinanden. Spise noget god mad. Og så ses vi igen i morgen. Så er vi tjekket ud fra Hotel Vejle Fjord. Det er virkelig et dejligt sted. Spaen er virkelig dejlig, maden er dejlig, folk er søde. Og så bare i det her sådan helt fantastiske forårsvejr. Vi har været så heldige med bare sådan helt... Skoven er helt smuk og grøn, og ja, fuglene kvider, og der er blå himmel, og ja, jeg synes det er virkelig dejligt. Det er anden gang jeg er her, og jeg synes bare det er så skønt. Så det er en kæmpe anbefaling. Og så også virkelig rart at være her sådan i hverdagen, fordi vi var så heldige i går, var der nærmest ingen mennesker, da vi var i Spanien. Og nu begynder vi vores tur hjemad. Klokken er lidt sådan 12:30 eller sådan noget, så stopper vi i nogle genbrug på vejen, og jeg vil gerne have måske noget kaffe eller et eller andet. Og så regner vi med at være hjemme sådan sent på eftermiddagen. Østerstop. Lad os se, hvad det kan. Der var, hedder det win. Der var gevinst. Nu har vi lige holdt et pitstop i Fredericia for at få en lille bid mad, og nu kører vi mod Fyn, og vi er jo lige ved broen, sjovt nok, jeg kan faktisk se broen lige nu. Og så har vi fundet et sted, hvor man kan købe en brunsviger, og det er jo det, man skal på Fyn. Brug benzin og købe brunsviger, så vi har taget en iskop med til turen, og så håber vi, den er god. Den er blevet rated til Danmarks bedste sidste år, så vi får se. Nu er det blevet tid. Vi skal se, hvad de kan. Prisvindende brunsviger. Så har vi den her. Det her kæmpe stykke. 21 kroner. Fik hende til at skære den over, fordi Andreas og jeg bare skal dele den her. Nå, er I klar? Den er flot. Altså, den er kæmpe stor, men hvem kan spise det her helt stykke? Den smager godt. Men det er den bedste. Det er svært at sige. Jeg kan måske godt lide, når den har lidt mere krydderi. Det kan være, det er sådan en københavner-ting. Men worth it. Nu glæder jeg mig til at drikke det. Nu klarer jeg gennem noget af kaffen. Sådan. Jeg er klar. Han kan stadig. Flot. Det er blevet næste dag, og vi kom hjem fra vores Jyllandstur i går aftes og har fået en dejlig nat søvn.
Og det har været så dejligt at komme lidt væk. Og altså, vi sidder jo herhjemme og skriver ansøgninger sammen hver evig eneste dag, og bare går rundt i vores joggingtøj, og det har været så skønt at lige komme lidt væk. Og det er netop også det, jeg synes er vigtigt, at vi prøver, når vi har de her muligheder og for at tage væk, fordi vi jo netop er arbejdsløse, og de kan indrette ugen lidt anderledes, og lige bruge tiden på at være kærester og grine og nyde hinanden, og det har været så dejligt. Jeg føler mig lidt mere opladet, og det har været så skønt. Virkelig nogle dejlige dage. Vi føler helt sådan, at det har været en ferie, og det er jo det handler om, at prøve at huske at gribe de chancer, der er. Og det synes jeg, at vi prøver at være gode til at huske hinanden på. Og så vil jeg bare sige tusind tak, fordi du ser med. Det betyder sindssygt meget for mig, og jeg håber, vi ses i min næste video.